Der er flere faktorer, der medvirker til, at bestanden af bier bliver mindre rundt om i verden. For eksempel stråling fra mobiltelefoner ødelægger navigationscentret i biernes hjerne, så de ikke kan finde tilbage til deres hjem. Biernes immunforsvar bliver ødelagt, så de bliver ramt af sygdomme. Teamet af risotone-forskere gennemførte eksperimenter for at redde bi-bestanden. Der blev udviklet specielle programmer, der forbedrede biernes sundhed, så de nemmere kunne finde tilbage til deres bistader, levede længere og være mere produktive. Save Bee klistermærket blev produceret. Så snart klistermærket blev fastgjort til bistadet, begyndte bierne øjeblikkeligt at samle nektar og begyndte at modtage helbredelse. Vi fastgjorde mærket på beholderen med vand under bistadet. På det bistade uden klistermærke mistrivedes bierne stadig. På bistaden med klistermærket ses en betydelig større aktivitet og helbredelse. Biavlere kan modtage disse klistermærker, der faktisk fungerer som en medicinsk klinik for at hjælpe med at redde bierne.